Goddag. Kom indenfor og sætte dig ned. Poul? Jens. Ja, godt. Nå, jamen, du har ringet ind og sagt, at du har lidt ondt i røvene. Ja, det gør jeg har daglige smerter og bløder lidt. Ja. Nå, jamen, må vi lade os bare komme direkte til. Så hvis du stiller dig op og trækker bukserne ned, så tager vi lige et hurtigt tjek. Ja. Og også underbukserne. Ja. Jo, det er god nok. Du har fået en lillebror. Ja, hej. Han sidder lige her. Nå. Ja, du kan bare... Ja, det er sgu okay. Der tager du bare bukserne med igen. Det er sgu lige godt. Ja. Jamen, tillykke med det. Jo, tak. Ja, du har fået en lillebror. Ja. Så skal du bare hjem igen. Det skriver jeg ind i din ting. Ja. Ja, vi ses. Hej.